Halløj, og velkommen til. Ja, ja. Lige nu, der står jeg simpelthen ved Gåsetårnet i Vordingborg, og så kan man spørge Albert, hvorfor? Hvorfor gør du det? Jeg skal simpelthen til mit allerførste bryllup. Jeg er blevet inviteret til bryllup. Det er Jakob, der laver min musik. Han skal giftes, og jeg glæder mig sindssygt meget. Hvad laver du her? Jeg skal til bryllup, mand. Hej. Hej. Jeg skal giftes. Ej, det skal jeg ikke. Man må ikke være her, eller? Nej, de er lige på Gåsetur. Ja. Hvad? Ha' det godt. Hej. Jeg har også lige en gave med til Jakob. Det bliver pis godt. Nu mangler vi bare gutterne, der skulle komme og hente mig. Bryllup! Woo! Jeg skal også optræde og alt muligt til brylluppet, så jeg glæder mig sindssygt meget, mand. Der tror jeg, drengene er der. Hvad så, drenge, mand? Hvad så, drenge? Ja, man får til bryllup. Ja, ja. Er du klar? Jeg har blomster med. Fuck, den er grim. Hej, hvad så, mand? Jeg sagde, at du skal smutte. Ja, vi smutter nu, mand. Slap af. Jamen, jeg blev omringet af børn deroppe, mand. De ville have, at jeg skulle smutte. Ja, men det kan jeg da godt forstå. Så er vi fandme klar. Så er vi klar. Så er vi pis godt, mand. Og udover det, ikke? Så har jeg lige snakket med Jaja. Ja, Hassan. Ja, og han spørger om vi skal lave en single. Hvad? Det er rigtigt. Er du klar på bryllup? Ja, ja. Så har du overhovedet øde, Albert. Hvad? Har du øde, du skal optræde alt muligt? Ja, ja, jeg er klar til det. Den skal bare være fucking. Den skal sidde der. Det er fucking Jakob og Mians bryllup, altså. Nu må du tage dig sammen. Det er som sagt mit allerførste bryllup. Jeg har aldrig været til bryllup før, så jeg glæder mig helt sindssygt. Det bliver så godt. Du er for meget. Det er for meget, det der. Jakob har sgu da sagt, at han ikke skulle komme. Lad os så, bryllup! Ja, fucking klar. Så er der bare loppemarked. Hvad er det? Hvad skal vi? Det er loppemarked, Albert. Vi skal sgu da til bryllup, mand. Vi kommer sgu da for sent til brylluppet, så, mand. Så har du bare et lille loppemarked her. Det er lidt, ja. Ja, et lille loppemarked. Det er næsten federe end bryllup, det her. Ja, det er fandme. Hvad har du fundet? Dyr. Det er sgu da en flodhest. Skal jeg give ham en Candy CD? Jamen, Candy er fedt. Det er hans yndlingsband. Så fik jeg sgu da lige købt en ekstra gave. Det er den sygeste gave, det der, Albert. Det er der fucking fed. Prøv at se Candy's yndlingsband. Det siger jeg bare nu. Jeg caller den nu. Det bliver det vildeste bryllup i verden. Sæt dig nu ind, Albert. Vi skal fucking videre, mand. Vi kommer ikke for sent til det bryllup, Albert. Det skal fandme ikke være på grund af dig i hvert fald. Hov, er der en, der står og vinker der, mand? Kender du ham der? Ja, det er min bror. Fra en anden mor. Fuck, jeg tror, han bliver glad for de her Candy's CD'er. Se, den ene der, den får ud af hjemme, den har han let efter. Den. Sygeste gave. Men Fred, helt seriøst, altså jeg aner engang, hvem de er. Det er ligesom kort, der glemte i Pokémon. Det her, det er julesang edition. Fuck, hvor er det på, mand? Høj for tales, grønne top. Fuck, han bliver glad. Nu begynder dans. Ja, det er den sygeste gave, det der. Det er jeg fucking glad for. Altså, jeg tror ikke, det er en god gave. 100% bliver helt, hvad gør jeg med min gave? På loftet sidder lidt, jeg ved, hvor det små. For helvede, Frederik. Hallo. Hvad? Så snak dig til ham, Albert. Så siger noget, når han spørger dig noget. Jeg siger, men du skal ud her, Albert. Det kræfter mig for meget. Du kan i det mindste svare, så er det ud. Ej, ja, vi er seriøse. Gå nu med dig, Albert. Gutter! Ej, gutter! Fuck, mand. Jeg har jo ingenting. De nakkede Candy's CD'en er helt lortet, mand. Nej, det mener de ikke. Stopper du med det lort nu? Ja, ja. Fucking travl, Albert. Du laver bare altid pisse, det. Ej, Albert, for helvede. Hvorfor skal du gøre sådan noget? Det var sgu da jer, der satte mig af. Vi er travlt, Albert. Hvorfor satte I mig så af? Fordi du er fucking irriterende. Råber pis. Undskyld, ved I, hvor brylluppet er? Så er det fandme storband. Det er en bro, altså. Ikke så meget. Ikke film så meget, hvad havde det også. Det handler om. Nu stopper du med at filme det hav, Albert. Det er bryllup. Det er ikke hav. Det ser sgu ud, som om vi er kommet til noget ret crazy skov. Er det den? De har lavet sommerhus til os. Skal vi bo i sommerhus, eller hvad? Vi skal bo i sommerhus. Det er lidt fest, Albert. Fanden, så er der bryllup, eller hvad? Men hallo, vi skal få sat noget candies på senere. Nå, han bliver glad for den der på loftet sidder nissen. Så er vi, Albert. Så er det bare herovre. Så er det her, der er sommerhus. Det er her, så sover vi her, gutter. Det er her, vi sover. Så du skal sove der. Jeg sover der. Så er der hus herinde. Og så er der fred herinde. Albert. Der er fucking sortepær, og du ved, hvor meget jeg elsker sortepær. Jeg elsker sortepær. Ja, ja. Stop med det der. Der er alverden. Det er løgn. Hvad er det? Det er løgn. Det er fordi, jeg elsker Brødrene Grimm, og de har lavet et eventyr, der hedder De Syv Ravne. Fred, er du seriøs? Jeg har let efter det her eventyr i... Er lidt... Han har ikke funket. Prøv at høre den her linje. De skændtes. Jeg ville ønske, I havde været ravne i stedet for mine sønner. Nej, det er næsten bedre end De Syv Ravne. Vi er sgu da De Syv Ravne, eller vi er tre. Vi mangler fire ravne. Men hallo, gutter! Ja? Vi skal sgu da til bryllup, mand. Vi kan ikke sommerhus. Nej! Du skal skrive det kort, for fanden. Du har ikke skrevet kort, jo. Du går hen og skriver det kort nu. Ja, ja, ja. Det skal være sjovt kort, Albert. Bryllupskort. Hvad giver man af gave? Jeg giver dem candy CD'er. Så jeg ved, Jakob, han elsker det. Han kan også rigtig godt lide De Syv Ravne, ved jeg. Hold nu kæft med De Syv Ravne. Kort. Nu stopper du. Kan du ikke lige gå ind og lige hygge dig med i din historie? Jo, prøv i stedet at blive rolig. Et griner kort, hvor der står. Tillykke med eksamen. Men fra den dag herskede der sov. Men hun var næsten aldrig glad. Så er der altså bare kort. Hvad? Hvad er det? Flæske i huset! Hvad så? Hvad fanden, flotte fyr? Hvad så? Det er en sjov historie. Hvad fanden filmer du?
Ja, og jeg kører bus til dagligt. Jamen hedder du Flæske? Ja. Flæske, prøv at høre, hvem vil ikke altid have et stykke med flæsk? Jeg kører bus, og så finder jeg ud af, at du er fucking kæmpestor. Alle ungerne, de vidste, hvem du var. Opfør ordentligt! Ja, ja. Vi ses. Hej, hej, Flæske. Hvorfor står der tillykke med eksamen på? Der var ikke flere, mand. Det er grineren, mand. Albert. Hvad sker der? Hvor kommer du til kirken? Skal vi til kirken nu? Det skal vi, faktisk. Det ved jeg ikke. Har du set Frederne? De er kørt. Hvad med, du tager med mig? Så hygger vi hele vejen. Jeg har sodavand og det hele. Vi kører i Flæskes bus. Okay, de er... Nej, det er bare dig og mig. Det er noget af en stor bus, du har der. Albert, det er ikke hvem som helst, der får lov til at køre med i Flæskes bus. Så er det. Så er der bus. Flæskebussen. Jeg kører ud med små søde børn og gamle damer. Ja, okay. Det er den danske natur, når det er bedst. Det er skide godt, Flæske. Du kan ikke køre med mig, hvis ikke du har solbriller. Nu har du fået briller på, så skal vi også have musik. Woo! Ja! Fedt! Det er for en vild flæske, mand! Det er flæske, hold jeres kæft! Flæske is the best! Woo! Woo! Flæske er i huset! Fuck, vi er hurtige! Hvor hurtigt kører vi? 50 km i timen? Ja. Så er der kraften bryllup. Så er der gang i den. Hvad så gutterne, mand? Så er der bryllup. Er vi klar til det? Hvor er Frede? Frede i havnen. Der er gang i den. Hold nu kæft, der er I, drenge, mand! Hvor har du været? Vi er bare gået alene. Hvad? Det er sgu da jer, der har... Frede i havnen for at fucking finde dig. Pol, kom her. Hvem fuck er ham der flæskemand, han som var med i bussen? Du skal ikke, hvordan står det herinde? Brænder der fornede. Det er for meget. Hvad laver han? Albert, han er meget farlig. Han er meget farlig. Er vi klar til... Så er vi klar til det. Ej, for helvede timing og så videre. Vi har noget situationsmængde. Du skal ind og synge i kirken nu, eller hvad? Det kan jeg fucking love dig, jeg skal. Er det nu, jeg skal synge emoji? Shhh! Flæskekurser var rundt om hjørnet, ikke? Jamen, er han vild, ham der flæske? Prøv, jeg vil slet ikke snakke om det. Det bliver altså godt, jeg glæder mig. Det bliver smukt, der er meget kirke og kærlighed mellem to mennesker. Kærlighed. Og man skal respektere kærlighed derude. Kærlighed vinder altid. Altid. Så lad os gå ind og se to mennesker, der elsker hinanden, bliver forenet. Jeg håber ikke, de siger nej. Du ved, man skal jo bare sige ja. Hvad gør jeg, hvis de siger nej? Så går vi op. Tillykke til Mirna og Jakob. Skriv ned i kommentaren tillykke til dem, så bliver de glade. Hvad så, man? Er du klar til bryllup? Bro, we gonna kill it. Du ser skide godt ud, Jakob. Det er virkelig nice. Så skal du have. Er vi klar til det? Frede skal synge. Så er der kirken. Fuck ja. Nå, hej Flæske. Så kom du med. Ja, ja. Fedt. Ray, han fik lige en lille tår der. Gutter, det var smukt. Jeg græd også lidt. Det var smukt. Kan man se her? Kan man også se her, hvis du viser her? Nej, det tror jeg ikke. Det var så fantastisk. Tak for det. Og det var så smukt. Så lykke med det. Jeg har også en gave til dig om lidt, men den får du. Ja, det, kan vi vinde med den? Den vinder vi med. Okay. Ej, hvor dejligt. Skal vi snave også? Det er Jason. Han er den vildeste. Gør du med på YouTube? Han bliver den sygeste YouTube-stjerne. Skide godt, Egon. Er det Olsenmand? De er sgu da døde. Nej, de er ikke. No? Det tror man bare. Skal vi kaste ris nu? Yes, er I klar? Hvorfor er det, man kaster ris? For at rense den. Jeg har ikke tid til at gå i bad. For I var gode. Ja, var det sygt. Han var fucking. Albert, skal du ikke med tilbage i flæskebussen? Ikke. Hvad? Du skal med flæskebussen, Albert. Hvad? Nu. Så er det slut. Jeg tager med Frede. Hvad så, skal de køre i den der bil, eller hvad? Det skal de. Det er Olsenbanden. Den originale bil. Det er jo den originale bil. Så skal I ud og køre... Skide godt, Egon. Skide godt, Egon. Kan du lave den? Skide godt, Egon. Skide godt, Egon. Skide godt, Egon. Jamen altså... Skide godt, Egon. Skide godt, Egon. Det skal forlæt os. Nej, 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 n
tusind. Ved slet ikke, hvem manden er. Ved mig ikke godt, det der. Er han stadig med? Nej, vi er nødt til at køre. Han kører den her vej, Albert. Flæske! Er du helt fra den? Det var sygt hyggeligt bryllup. Det var så smukt. Drengene, de spillede fantastisk. Og husk nu, hvis der er nogen af jer, der vil giftes med mig derude, så skriver I bare. Tror jeg ikke, du skal regne, Albert. Åh, min nulla, vil du ikke nok gøre min kone? Stop med det kamera nu, Albert. Hvad? Vi skal have taget et pollarmbillede. Det der, det ligger op til et eller andet senere. Det er emoji. Det er der kommer op af det, faktisk. Pollarmbillede nu. Det er det vigtige. Emoji! Hey! Der er måske nogen, der spiller den senere, jo. Hey! Stop nu. Spiller jeg til grøn koncert? Ish! Vi skal lige give dig nogle gaver, Jay. Albert skal. Jeg skal. Okay. Så Jay, nu er du blevet gift. Du ved, Albert han har jo altid gaver med til dig. Mere nær bare ikke. Altså Jay, jeg vil lige sige, at Fred har været lidt med indover med valg af den her. Det er vanvittigt. Jeg vil ikke slænge den ind. Du kan bare den her. Nej, det er ikke bare den der. Nej. Okay, først så læser du lige det her brev. Tillykke med eksamen. Her har jeg lidt lækker Candice. Fred har sagt, at I elsker det. Kram, Albert. Det er din yndlingsse der. Ja. Det her, det er juleudgave. Jeg har den her i forvejen. Den er sjældent. Den er nemlig sjældent. Tusind tak, dreng. Tak, det er giftigt, hører jeg dig. Er det ikke? Du har fucking ret, du vidste, hvad han ville have. Gjorde jeg det? Jamen altså, nu bliver det ikke større. Det her. Mia, du skal lige se, hvad... Vi skal lige se kortet. Hvor har du en flot håndskrift. Er det ikke rigtigt, I elsker Candice? Det gør vi. Elsker Candice. Vi er så glade for... Vi ikke bare lade som om, at det er mig, der er præst. I må nu kysse. Så skal I kysse. Så fik jeg lov til at være præst. Ej. Flæske! Fuck. Er du DJ eller hvad? Jeg er buschauffør, jeg er DJ, og så er jeg vild med. Du skal ikke gå over til Flæske, okay? Men udover det, så er han faktisk en sindssyg DJ. Han har vundet mesterskabet i DJ. Mesterskabet? For han har vundet Danmarks mesterskab. Det er Svilling, han tager alle billeder her. Alle sammen. Og det går helt. Flæsk, du kan ikke hjælpe mig, kan du? Jo. Hej. Nu sker der ting og sager. Er I sindssygt? Det går crazy nu. Ingen hemmelighed. Jeg har taget en lille gave med til Jay. Det er en af de vildeste gaver, man overhovedet kan give. Men Bubber kommer lige om... Nej, det gør han. Jeg har givet Jay sådan et her Candice CD. I kender den alle sammen. At Jay, han skal ikke sidde og høre den her alene derhjemme. Så jeg vil spørge, om Jay lige vil komme herop og høre en masse. Er I klar til noget Candice, eller hvad? Er det godt med noget Candice? Jeg elsker det. Ja, jeg håber, I kunne lide Candice. Bare send en emoji. Er det ikke rigtigt? Albert, ikke? Han er verdens dårligste målmand. Er det ikke? Skal brudbuketten kastes? Så er du godt i gang der, var Flæske? Vi er i gang med det gamle. Så har vi stjålet hans kamera. Jeg synes, det med er, at han er irriterende. Det her, det er Candice, men det er mit eget nummer, man. Kig så! Ja, vi skal ikke kunne lade sokker. Så nu er vi gift. Det er meget for andre. Det var meget smuk, Flæske. Det er kærlighed på højt plan. Hvad så, mand? Så Albert. Så skal vi hjem, hva' Fred? Så er det slut. Så er det slut. Har det været godt, gutter? Ja, det har været. Men hvor Flæske? Tog han hjem? Flæske, han er smuttet. Ved du overhovedet, hvorfor de kalder ham Flæske? Fordi han kun spiser flæsk. Det er det. Det er sandt. Det har været så nice. Jamen er det godt, vi ses, hey! Farvel! Det var for sindssygt bryllup. Tillykke til Mian og Jakob. Siger I det også, de gutter? Tillykke til Mian og Jakob.